Stort velkommen til i aften. Jeg har glædet mig sindssygt meget, hvilket jeg altid gør, når jeg skal holde foredrag. Vi er mere end 5.000 tilmeldt den her gang, så det gør mig simpelthen så glad, at så mange interesserer sig for det samme som mig, nemlig ADHD og hjernekemien, og hvad vi kan gøre selv for at få det bedre med vores ADHD, og hvad mulighederne er. Jeg er sådan en mulighedsperson. Så jeg kan garantere jer for, at det bliver en fantastisk aften. Og jeg har lagt et stramt program, og derefter har vi lidt tid til spørgsmål. Så super meget velkommen. Dagens tema handler rigtig meget omkring hjernekemi, og foredraget hedder Balancer din hjernekemi og minimer udfordringer med ADHD. Jeg hedder Camilla Hansen, og jeg har firmaet ADHD Sundhed. Og vil meget gerne, hvis I har lyst til at følge mig på de sociale medier. Mit fokus er den fysiske krop og kigge på det her med at få hjernen i orden og finde ud af, hvordan er det, vi spiser godt i forhold til ADHD, og hvordan er det, vi støtter op om en sund krop, så vi får en sund hjerne, så vi generelt har det bedre. Så vi har her Instagram, Facebook og LinkedIn. Jeg lader lige stå et halvt øjeblik. I dette webinar, der er mit fokus på at lære jer, hvordan man får hjælp til de fysiske, de psykiske og de adfærdsmæssige udfordringer med ADHD. Planen for i dag er lidt omkring, hvad er ADHD, hvordan udvikler man det? Det her med, hvad der styrer, hvad for nogle udfordringer vi har, men også især, hvor mange vi har, fordi spektret er ret stort fra meget lidt til super mange problemer. Og så det her omkring, hvad er alternativet til ADHD-medicin? Og så lidt omkring, hvordan man styrker sin hjerne og sin hjernekemi. Så lige kort, hvem jeg er, til dem, der ikke kender mig. Jeg hedder Camilla Hansen. Jeg er 40 år og bor i Lyngby, og jeg har ADHD. Det er derfor, jeg laver det, jeg gør. Fordi jeg selv har haft rigtig mange udfordringer. Og udover det er jeg tidligere squashspiller. Lille mindre fun fact. Der er jo mange faktisk, der med ADHD, der bliver professionelle sportsudøvere og sådan noget, fordi at vi rigtig godt kan lide, at det er lidt intens, og vi nogle gange også har en 3 gear mere end andre mennesker. Det er der måske nogle af jer, der kender til. At man ligesom har et eller andet, enten et job eller et eller andet måde, at man i dagligdagen kan komme ud med skal få sin måde at få sit dopaminkick på. Og så har jeg læst funktionel medicin. Det er det, jeg kan man sige. Det er baggrunden for hele mit arbejde. Udover at jeg også har 20 års interesse inden for sundhed og taget et hav af kurser, så er det meget, man kan sige, laboratorietest og funktionel medicin, der er grundlæggende for mit virke. Og funktionel medicin er jo noget, nogen kender til, men der er også rigtig meget, der ikke ved, hvad det er. Og det, der er med det, det er, at når det lyder som medicin, og når vi ligesom er medicin med i ordet, tænker mange, at det er det samme som vores læger herhjemme. Og det er det sådan set ikke. Det er en lidt anden måde at tænke på det, end at bruge medicin og kemi. Den måde, at vi har i funktionel medicin, det vi tænker på, det er, at der er nogle årsager bag symptomerne. Så det vil sige, man diagnostiserer ikke og siger, at der er højt blodtryk, du får noget medicin til forhøjet blodtryk. Vi tænker lidt mere, der er højt blodtryk, kan vide, hvad for nogle ting, der er kommet før det. Kan vide, hvad for nogle ting, der er kommet før det her høje blodtryk. Kan vide, hvad for nogle ubalancer i kroppen, som har været medvirket til, at vi har fået det her høje blodtryk. Så man ser ligesom klienten som en helhed. Man ser dem som en unik person, og ikke bare en hvilket som helst med højt blodtryk for eksempel. Men man ser folk som en helhed, og derfor gør man også, at man har nogle redskaber til at lave skræddersyede behandlinger. Det er blandt andet de her laboratorietest, jeg bruger i min virksomhed, som gør, at man kan lave super skræddersyd, fordi det er ud fra denne ene person, den ene klient, man har, hvad deres ubalancer er. Og så kan man gå ind og hjælpe på den måde, så er det ikke en medicinting eller en one size fits all. Og så er der sådan set fokus på balance gennem kosttilskud og kost. Der er også nogle funktionelle mediciner, der også bruger medicin, og jeg er ikke kæmpe modstander af medicin overhovedet. Jeg synes bare, at det naturlige kan rigtig meget, og kan det samme, og at det naturlige har ikke nogen bivirkninger. Og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide, at man ligesom hjælper og støtter kroppen med at få et balance.
Og hvorfor gør jeg det, jeg gør? Det vil jeg gerne lige fortælle her til at starte med. Det er fordi hende, 4-årige Camilla der, som I ser på billedet, hun er en glad pige, og hun har altid haft et voldsomt tempo på. Og jeg blev først diagnosticeret faktisk som 35-årig, og da jeg blev diagnosticeret, så kunne jeg virkelig godt kigge tilbage på hele mit liv og se, hold da fast, altså lige pludselig, så kunne jeg bare se hele mit liv, få flashback igennem hele mit liv, at mange af de ting, jeg har haft problemer med, mange har rod i ADHD, og har rod i en hjerne, der ikke fungerer som alle andre menneskers. Der er selvfølgelig også rigtig meget godt ved at have ADHD. Det er der jo mange, der altid siger til mig, når jeg siger, at det også er svært. Så skal jeg huske også at sige, at det er selvfølgelig også super positivt. Og jeg tror bestemt også, at også med ADHD bare ikke måske altid passer ind i det samfund og passer ind i de firkantede rammer, der nu engang er, så man ligesom skal kigge på det enkelte menneske og måske også justere lidt på samfundet en gang imellem i forhold til at rumme flere mennesker. Men det gav mig en forståelse, det gav mig en accept af, at der var nogle ting, der havde været super svært i mit liv. Og jeg vil sige, at nok min største smerte i livet har været sindssygt begrænset. Begrænset af dårlig søvn i rigtig mange år, og svingninger og vredesudbrud, der ødelagde relationer. Og det her med, at man altid skal have et dopaminkick, du ved. Så var det med sukker, så var det med alkohol, så var det med min sport, så var det med min business. Jeg kørte altid, kan man sige, i et alt for højt tempo. Og der var mange ting omkring min fysik også, altså de her ting med uro i kroppen, afbryde andre mennesker, fordi jeg simpelthen havde så meget uro, jeg kunne simpelthen ikke vente til de snakkede færdigt. Så mange forskellige ting, som små og store ting, som virkelig har gjort en forskel. Altså det her, jeg også jeg ikke kunne arbejde så meget, fordi min stresstærelse var enormt lav, det vil sige, der skulle ikke særlig meget til at blive enormt stresset af et nervesystem, der ikke kunne falde til ro om aftenen. Så på den måde, så er ting, vi egentlig betegner som helt normale, er noget, der begrænser rigtig mange mennesker, inklusive mig selv. Så det er egentlig det, jeg gerne vil. Jeg vil rigtig gerne hjælpe flere mennesker med ikke at være så begrænset af de her ADHD-udfordringer, som jeg har været. Fordi det har jeg selv kigget på. Jeg har selv taget test. Jeg har selv fået det bedre. Og derfor ved jeg, at der er en mulighed. Og derfor ved jeg, at der er en løsning til rigtig mange mennesker. Så meget kort, hvad er ADHD? Nu er det jo sådan, jeg blev faktisk spurgt jeg sad i mit fantastiske erhvervsnetværk, One Community her den anden dag, og der var en, der spurgte mig, Camilla, har vi ikke alle sammen lidt ADHD? Og du ved, ja, kan man sige, der er selvfølgelig et træk, som der er rigtig mange mennesker, der har, men der hvor at også med ADHD, man kan sige, hvor det ligesom er mere, hvad kan man sige, tydeligt, det er jo, hvor meget man kæmper med det. Altså, det er jo menneskelige træk. Alle de her ting, som I også kan se her, det karakteriseres som opmærksomhedsforstyrrelse, hyperaktivitet og impulsivitet. Og det kan komme jo til fuldstændig, det kan, man kan sige, det er forskelligt fra den enkelte, hvordan det ser ud ude i verden. Så man kan sige, at det kan se meget forskelligt ud. Det kan være mange forskellige problemer, man har med det. Så det, der er sjovt at kigge på, der er også noget, der hedder ADD, det er jo den her med, jamen, hvad er det egentlig, det handler om? Så hvad siger statistikkerne? Det vurderes til, at 1-3% af voksne i Danmark har ADHD, 2-4% af skolebørn, og 3-5 af børn i Danmark opfylder kriterierne. Så det er jo lidt interessant. Spørgsmålet er, om det overhovedet er, du ved, de rigtige tal over i USA. Så synes jeg, jeg kan ikke huske, om det var 10%, eller hver 9. barn, eller hvad vi nåede til derovre, der er det jo lidt foran os. Så jeg synes, det er fantastisk, der er fokus på at diagnostisere, fordi vi kan få nogle værktøjer til at forstå de her ting. Men også skal vi huske, der er jo, som jeg også snakkede med dem til min netværksmøde om her den anden dag, der er jo nogle ting, som er helt almindelige for normale mennesker. Der er jo nogle ting, hvor man kan sige, at det er menneskeligt at ikke at kunne koncentrere sig. Det er menneskeligt at sove dårligt eller sådan nogle ting. Men spørgsmålet er vitterligt bare, jamen, hvor stor en mængde er det?
hvor meget begrænser det en. Så når vi kigger på det her med, hvad spiller sig ind på, man udvikler ADHD, for lige også igen at skelne og sige, hvad er en almindelig menneske uden ADHD, der har nogle af de samme problemer, og hvornår så hedder det egentlig ADHD. Og det er jo, når der er nogle ting, der ligesom spiller ind, for eksempel genetikken. Nu har jeg selv taget gentest, og jeg kunne jo se, jamen, jeg var dårlig på humørregulering, jeg var dårlig på dopamin, og dårlig på nogle forskellige ting, hvor jeg bare kunne se, nå, det giver mening, at man med de her gener kan udvikle ADHD. Så det spiller selvfølgelig ind. En rigtig stor ting er ubalance i signalstoffer. Jeg skal nok fortælle, hvad signalstoffer er, men det er sådan set det her foredrag rigtig meget kommer til at handle om. Og så har vi også det her med hjerneudvikling og funktion. Simpelthen det her med, hvordan er vi udviklet? Kravlede vi det på det rigtige tidspunkt og sådan nogle ting. Det den her med hjerneudviklingen påvirker selvfølgelig også i forhold til, er det noget, vi får problemer med i vores liv. Og så har vi miljømæssige faktorer af forskellige art. Det kommer jeg også en lille smule ind på, især det her med, hvad er det, der ødelægger vores hjerner og gør, at vi kan udvikle og have nogle større udfordringer med ADHD. Og så er der andre faktorer som traumer og andre ting, der også spiller ind. Jeg har fremhævet de 2 og 4 her, fordi det er dem, vi mest skal tale om i dag. Og også det der med, at det er dem, vi kan gøre noget ved. Fordi vores gener kan vi ikke gøre noget ved. Jeg synes, det er spændende at lave gentest, men også, så synes jeg, det er endnu mere spændende at teste det, man kan gøre noget ved. Så hvis folk skal vælge en test hos mig, så vil jeg altid sige, find ud af, hvad er ubalancerne i din krop? Hvad er det, der er med din hjerne? Og hvad er det for nogle ting i din krop, som skruer ned for dine signalstoffer og din hjernekemi? Så hvad er det her signalstoffer, jeg bliver ved med at nævne? Det er egentlig dem, der får hjernen til at snakke sammen. Det er en kemisk budbringer, kaldes det. Så det styrer, ja, alle vores ADHD-symptomer. Det styrer faktisk alt. Nu humør og adfærd er det af hovedlinjerne, men styrer alt, hvad vi kender, som karakteriseres som ADHD-symptomer. Så man kan sige det her med, hvis der er for lidt signalstoffer, så er det jo klart det her med, at så er det lidt sværere for vores hjerne at snakke sammen. Det vil sige, at det er lidt sværere for hjernen ligesom at udføre de funktioner, som den skal til daglig. Og faktisk er det ikke kun ADHD, kan man sige. Der er mange flere ting i kroppen og mange flere ubalancer, udfordringer, som hænger sammen med, at man har de her ubalancer i signalstofferne. I kan bare se på nogle af de her ting. Det er blandt andet det, jeg også hjælper med folk med i min online-kursus og i min 1-til-1-forløb. Det er, at der er sådan nogle steder herude, når man har de her ting, at man ikke lige tænker over, at det kunne faktisk godt være min hjerne, der har en medspiller i, at det er mega svært at dele med. Jeg kan fortælle jer min egen cravings. Jeg har simpelthen haft sukkertrang hele mit liv, indtil jeg fik styr på min hjernekemi. Og det er fordi, jeg havde for lidt dopamin, så jeg har hele tiden lyst til at putte sukker i hovedet, fordi så får jeg dopamin, så får jeg den dopamin, jeg mangler. Og det er det, der er interessant med dopamin, det er jo, at vi får en adfærd, der ligesom sørger for, at vi får noget dopamin, fordi vi jo er i mangel. Så for mig var det sukker. Jeg kan huske, at jeg tog kosttilskud måske var det 10 dage? 2 uger? Så noget lignende, og så kunne jeg bare mærke, at min sukkertrang vitterligt forsvandt næsten fra den ene dag til den anden, og jeg tænkte, det var lige godt satans. Så et lille overblik over signalstofferne her. Der er mange forskellige signalstoffer. Igen, det er det der med at signalere i kroppen på forskellige vis. Dem, der er lige oppe i den øverste kasse her, det er dem, jeg har valgt at tale om i dag. Det er de vigtigste, men det er også dem, der spiller mest ind i ADHD-diagnosen og ADHD i mennesker. Så det er dem, vi ligesom har i ubalance. Og det er jo der, at jeg elsker det her med at kigge på, ja, hvad for nogle symptomer hører så til hvilke signalstoffer. Det er det her nørdede, spændende. Jeg skal prøve at gøre det så tungt og nørdet, som det egentlig er. Men ja, de bliver produceret forskellige steder i kroppen. Og det, der er med det, det er jo, at der er en årsag til det. Hvis der ikke bliver produceret nok, så er der jo nogle steder i kroppen, at vi har nogle problemer. Så meget interessant, dopaminen for eksempel,
Den ved vi jo. Det ved man fra videnskaben af, at mennesker med ADHD har ofte problemer med især de her fire. Og det der, at ADHD-medicinen jo går ind og justerer på nogle af de her ting. Så dopamin, den bliver produceret 50% i hjernen, 50% i tarmsystemet. Så det er jo lidt interessant, det der med tarmsystemet. Det er der mange, der ikke ved, hvor kæmpe stor aktie tarmsystemet har i, at vores hjerne fungerer, at vores ADHD-symptomer ikke kører fuldstændig ud af spil. Og så har vi så noradrenalinen. De ligger meget tæt op ad hinanden. De minder meget om hinanden og har nogle af de, kan give nogle af de samme symptomer, hvis man mangler dem. Det er så 80% i hjernen og 20% i binyrerne. Så har vi serotonin, som er faktisk hele 90% i tarmsystemet. Så når folk kommer til mig med serotonin, ubalancer, som jeg kan høre, så må man altid kigge med på tarmsystemet. Ja, det må man generelt altid med ADHD sådan set. Og så har vi GABA, den beroligende signalstof, som er 90% i hjernen, og så 10% i andet væv i kroppen. Så når vi taler hjernekemi, så er det jo ikke kun hjernen, kan I nok høre. Det er altså hele kroppen, især kan man så sige hjernen og vores anden hjerne, som er nede i tarmsystemet. Og den her fantastiske, meget simple lille billede her er jo noget, jeg rigtig gerne lige vil fortælle kort, og det er det her med, at der er noget, der hedder et dopaminkredsløb. Hold fast, det tager kun lige et øjeblik at forklare. Men det, der er interessant ved det, det er, at hvordan er det, vi danner dopamin? Det gør vi af nogle byggesten, kan man kalde dem. Precursor kaldes det også. Men det er simpelthen, der er nogle ting, der skal være til rådighed i vores krop, for at vi kan danne det. Så det, der er med det, det er, at et stof bliver videredannet til det næste, konverteret til det næste, konverteret til det næste. Så når der ligesom er ligesom dominobrikker, ikke? Hvis der ligesom er et hul ind, hvis der er et hak ind, og noget simpelthen stopper med at virke, jamen, så påvirker det hele processen ned. Så for eksempel, lad os bare sige, at du ikke har nok tyrosin, jamen så kommer der jo ikke nok L-dopa, der kommer ikke nok dopamin, og der kommer ikke nok norepinephrine, noradrenalin og adrenalin. Så man kan sige, at det påvirker hele vejen ned. Så hvis man lige kigger her på de orange ting, det fortæller, hvilke næringsstoffer skal der så til at lave den her konvertering. Så fra tyrosin til L-dopa skal der 4 forskellige næringsstoffer. Men hvis du ikke har nok næringsstoffer, jamen så sker det bare ikke. Så lad hjernen bare være. Vi dropper det. Vi ligesom en bil kan så heller ikke fungere, hvis den ikke har de ting, den skal bruge. Vel? Så det jeg prøver på at sige med den her spændende figur er, jeg skal nok love, at det hele ikke bliver lige så nørdet, fordi så er der nogen, der falder i seng før tid her. Men det, der er sindssygt spændende, det er jo det her med, at næringsstoffer er så sindssygt essentielt for, at vi kan producere nok signalstoffer. Så det, der er med det er, jeg tror aldrig, jeg har testet en person med nok næringsstoffer. Så bare det med at optimere sin hjerne, der kan man sige, den første aha-håber, I får med her, det er det at optimere sin hjerne. Næringsstoffer, det er et område, som der skal være på plads. Hvis du kan man sige, mangler bare halvdelen af de orange næringsstoffer, jamen så vil der være problemer hele vejen ned med at producere både dopaminen, noradrenalinen og adrenalinen. Og sådan er det jo i et hvert kredsløb. Serotonin har sit eget kredsløb, GABA har sit eget kredsløb, og der skal de have nogle andre næringsstoffer til. Så det er jo der, at man kan søge hjælp hos sådan en som mig, som ligesom ved præcis, hvordan at det hænger sammen. Fordi hjernekemien er en spændende ting, som man virkelig kan få virkelig gode resultater af at arbejde med. Så, og så selvfølgelig skal vi lige tale om det her med dopamin og noradrenalin. Hvad er det, det gør? Nu har jeg lige fortalt jer lidt om, hvordan er det, det fungerer. Så hvad er det, det gør, og hvad er det, vi oplever, når vi mangler det? Så det her med, de minder lidt om hinanden, de her to, derfor kommer det lige i et halvt øjeblik i samme kategori, men det her med opmærksomhed, motivation og følelsesregulering, det ligger begge steder her. Dopamin kaldes også lykkehormonet, det vil sige belønning og glæde, det er simpelthen det, vi gør nogle ting, og det er den belønning, vi får, det er det kick, vi får i hjernen. Og når vi mangler det, jamen, så har vi brug for meget mere af det. Så vi kommer til at opleve nogle ting i vores liv, når de her ting mangler. For eksempel lav motivation, eller hele tiden det der med konstant, man har brug for stimulering, man har brug for at være i gang. Man har brug for at køre et hjernedødt højt tempo, fordi man virkelig har brug for at få den her dopaminkick.
Men også så svækker det indlæringen. Det er jo klart, det er jo hjernen, vi taler om her. Det er, at hjernen ikke snakker så godt sammen, og det er jo, at der er nogle ting, der kan blive svære, når vi mangler de her stoffer. Så det bliver svært med indlæring, det bliver svært med opmærksomhed, holde fokus. Det der med især i skolen, og det er jo både voksne og børn egentlig, der kan opleve det her med, at det bliver enormt svært, og bare nogle gange koncentrere sig om, hvad en anden person siger, og så især hvis det er kedeligt, så stikker det jo helt af. Humørregulering, det vil sige det her med, at man kan få virkelig høje humørsvingninger. Børn kan sige, det havde jeg selv i hvert fald, meget vredesudbrud, kan simpelthen ikke, skal virkelig bruge en voksen til at hjælpe med at regulere sine følelser. Og så er det her med afhængighed og misbrug. Der er vi tilbage til den, jeg fortalte om mig selv med sukkertrang. Og det er, hvis man har mangel på dopamin, jamen så man kan sige, man kan kalde det selvmedicinering. Der gør man et eller andet for at dulme, for at få den her dopaminniveau op, fordi man mangler det. Så sukker, alkohol, alt afhængighed, altså shopping, stoffer, alt ligger i det her med, at vi har brug for et kick. Og så ser vi også det her med dopamin, med det her meget lave stressrespons. Jeg hører ofte, næsten altid voksne mennesker, der går ned mange gange med stress. Og det ved jeg godt, man godt kan, selvom man ikke har ADHD, men det sker altså meget mere for mennesker med ADHD. Og noradrenalin ligger jo i, ja, derfor jeg har valgt billedet her, det ligger jo i det her noradrenalin og adrenalin ligger jo i det her med, det kan man blandt andet få gennem sport selvfølgelig, ikke også? Der får man også dopamin. Men det styrer simpelthen vågenhed, altså hvornår kroppen skal være vågen. Så hvis man mangler dopamin og noradrenalin, så kan nogle oplever, at man er meget træt de første par timer om morgenen, fordi det er simpelthen det signalstof, der skal signalere kroppen, nu er vi så vågne. Og så er det igen her med stressresponset, humørregulering, men også appetit ligger over i noradrenalinen. Blodtryk, meget vigtigt på lav adrenalin, så har du lav blodtryk, fordi det er altså adrenalinen, der hjælper med til at pumpe blodet rundt. Men også træningspræstationer selvfølgelig, nervesystem, regulering af smerter, så også folk, jeg hører også ofte mennesker med ADHD sige, at jeg er særlig sensitiv. Og det er klart, det kan være flere af signalstofferne, det er næsten svært lige at sortere ud, hvor det ligger aldrig kun et sted, kan man sige, men der er nogle gange et signalstof, hvor det er mere udtalt. Så regulering af smerte, og det her smerterespons kan være svækket, ligesom at man oplever mere smerte, når man ligesom fibromyalgi også har en rod i signalstoffer. Så det har nogle konsekvenser at have lav dopamin og noradrenalin. Så den her kan jeg jo lige eventuelt tage et screenshot af. Jeg kommer ikke lige til at gå dem alle sammen igennem, fordi vi har været inde på mange af dem. Jeg har delt den op i fysisk sundhed, psykisk sundhed og adfærdsmæssige konsekvenser for lige at give et bedre overblik egentlig, og for at også I kan prøve at se, om I kan genkende jer selv nogle steder, fordi det kommer an på senere her, men der findes jo nogle forskellige personer med ADHD, det ser forskelligt ud hos os, så der vil måske nogen kender det hele, og nogen har nogle enkelte, som de til gengæld slås rigtig, rigtig meget med. Og så skal vi lige overtale GABA og serotonin-ubalancer. GABA er hjernens bremseklods. Det er den beroligende neurotransmitter, det vil sige den, der stopper hjernen. Så tankemøller, hvis man har problemer med det, så kan GABA helt sikkert hjælpe. Også dopaminen og serotoninen kan man bestemt også justere på med den tankemøller der. Men GABA som klart det første. Det var en af de store forskelle for mig, da jeg begyndte at få styr på min GABA-produktion, at jeg begyndte at sove meget bedre om natten. Men GABA går også ind og regulerer nervesystemet lynhurtigt. Det er vanvittigt godt til børn at få styr på den her neurotransmitter. Så man kan sige, det gør, når vi har for lav GABA, at vi har foden på speederen, og at vi har en tendens til at køre, indtil vi brænder sammen. Det er også det med energiadministrering, ikke? Det er både GABA og dopaminen. Så er det det her med lav lunte, hurtigt irriteret og sensitiv. Der er også andre, igen, signalstoffer, der har det her med sensitivitet, men igen sensitivitet til lys, kemikalier og høje lyde. Så igen, der er mange andre ting her med hver signalstof, men nu nævner jeg dem, som folk kender mest til, og dem, der er mest udtalt.
Serotoninen, ja, derfor jeg valgte det billede, jeg har, der er vi lidt mere over i igen humør, svingninger, hvor at dopamin virkelig kan få humøret til at svinge, så serotonin mangler lidt mere omkring tristhed, tunghed, angst, depression. Ligesom at man ved også, at angstmedicin og lykkepiller, de hjælper især serotoninproduktionen med at komme op. GABA også, tror jeg. Så bekymring, tristhed, men i hele spektret. Det er også det her med vinterdepression. Det er også i den ende, hvor man er, hvad kan man sige, nervøse trækninger og sådan noget. Det kan også bare være, selvom du ikke har ADHD, at du simpelthen stadig har noget lavt serotonin, der gør også, at du oplever nogle af de her ting. Men også svært ved at falde i søvn. Vågner lidt om natten, det er også lavt serotonin. Cravings, igen, det her med at dulme med forskellige ting. Og så igen let til afhængigheder. Det ligger også her. Og så forestil jer lige, hvis man har hele pladen fuld, ikke? Hvis man mangler alle signalstoffer, jamen det er jo der, at ting virkelig kan blive en udfordring og virkelig kan blive svært. For der er selvfølgelig stor forskel, om man mangler et signalstof, eller man mangler dem alle sammen. Så jeg ser 3 ADHD-personligheder. Man kan sige, der er også flere end det. Men ja, man kan putte rigtig mange mennesker ned i 3 ADHD-personligheder. Og det er det her med, den første kalder vi ADD. Den er jo næsten ved at blive skippet, den diagnose faktisk, netop fordi, at det hele bare går ind under ADHD nu, og at vi kigger på, at den bare hedder, jamen det er den del af ADHD, som er i det indre, det vil sige uro i det indre, så man kan ikke rigtig se det på samme måde. Tro mig, jeg var hyper, da jeg var lille og i min ungdom. Jeg kan huske, der var i min hue i gymnasiet, så kan jeg huske, at der var en fra min parallelklasse, han skrev i min hue, friskhed har en grænse. Og lige der blev jeg en lille smule ramt, men så har jeg til gengæld grint af det hele mit liv og tænkt, det har det vist ikke. Og da jeg så fik min diagnose også, tænkte jeg, ja, der var simpelthen nogen, der bare syntes, jeg var lidt for frisk, og lidt for snakket meget, og lidt for fyldt for meget. Nå, men tilbage til ADD. Så den ene her, at man ligesom, og det er jo både voksne og børn, det er jo egentlig bare, at man ligesom er en mere stille type, og man har det ligesom mere sit indre, så der er masser af tankemøller og masser af de samme udfordringer. De har det måske lidt mere med det sociale aspekt, fordi det sociale aspekt igen handler i social isolation, kan også komme fra lave signalstoffer. Så der har vi lidt mere det her med, at man ikke rigtig kan se det, men også derfor er der mange, der bliver diagnosticeret meget sent. Så har vi den type, hvor jeg ser, at der ofte er altså meget lav energi, meget drænet, ofte også noget angst og noget depression indover, men sådan, og også det her gentagende gange af stress, så det er sådan meget energiforladt og gennem ret mange år drænet, kan man sige, oplever at de er. Og så er der dem, der ligesom er, du ved, fuld gang. Altså der er også nogle af de andre, jeg vil sige, jeg har måske været alle 3 personligheder. Måske ikke så meget af det, men altså man kan også være, du ved, de forskellige personligheder på forskellige tidspunkter af sit liv. Det kan man selvfølgelig. Fordi jeg vil sige, jeg var da den tredje her, som bare havde et vanvittigt tempo, altså ligesom dobbelt tempo af alle andre. Den har jeg da været, og jeg kunne køre det tempo indtil jeg var i 30'erne, og så crashede jeg, big time, og så gik min krop i stykker, fordi jeg bare havde ignoreret den big time. Så det er dem, der nogle gange siger til mig, du ved, og ikke føler, at de har brug for hjælp, fordi de netop, jamen, jeg har det fint, jeg har et højt tempo, og folk må bare følge med. Men alligevel så er der stadig nogle udfordringer med, man kører sgu død lidt hurtigt, man har stadig svært ved nogle af de der ting, selvom energiniveauet faktisk er ret højt. Og det man kan sige, det er, altså alle 3 har jo til fælles, at det er nogle signalstoffer, der ikke virker, der ikke produceres. Så det er jo den der unikke kombination, der gør, hvilke 3 af de her, hvad kan man sige, du oplever. Så for mange går ADHD og angst hånd i hånd, fordi at man har flere ubalancer og ikke kun én. Og så ser jeg det der med, at det var bare noget, jeg kan jo godt lide at nørde med de her testsvar. Det var jo, at jeg lagde mærke til, at rigtig mange af dem, der har ADD, de faktisk har en fin dopaminproduktion. Fordi man kan sige, at mangel på dopamin giver rigtig meget restløshed og uro i kroppen. Så det giver jo egentlig ret god mening, at det er de andre signalstoffer, det handler om der. Og det har altså en konsekvens både på den korte bane og den lange bane, ikke at vores hjernekemi ikke fungerer.
Det kommer jeg lidt mere ind på nu her med, hvad er det egentlig så? Altså, fordi man kan sige, der er jo nogle ubalancer i kroppen. Der er nogle ubalancer i kroppen, der gør, at vi har nogle symptomer. Så hvis vi bare ignorerer symptomerne eller tager noget medicin, jamen, så finder vi faktisk ikke ud af, hvad det er for nogle ubalancer, vi har. Så ADHD-medicin arbejder også på at justere de her ubalancer med især dopamin og noradrenalin. Og jeg tog medicin et par år og var vanvittigt glad for det. Altså jeg fik et nyt liv. Det tænker jeg også, der er mange af jer, der har oplevet derude. Det var fantastisk for mig. Jeg begyndte at snakke langsommere, og alle mine udfordringer forsvandt faktisk. Indtil at det ikke virkede mere. Indtil at jeg fik vældig mange bivirkninger. Jeg blev vitterligt depressiv. Jeg tænkte, er det mig, eller kunne det være medicinen? Jeg blev tung i hjernen. Jeg blev mega træt og tung i hjernen. Og du ved, det er jo ikke altid, man lige kan finde ud af, er det her, er det der, er det noget udenfor i mit liv, er det inde i mig? Men det jeg fandt ud af, da jeg stoppede med medicinen, var, at der gik ikke mere end 5 dage, før jeg fik det meget bedre. Så der fandt jeg i hvert fald ud af, okay, jamen jeg tog en test, og medicinen havde skruet mine niveauer helt ude af, hvad kan man sige, det er jo ikke naturlig medicin, så det havde skruet det helt ude af balance. Så det var der, jeg begyndte min rejse på at finde ud af, okay, hvad har jeg så af muligheder? Hvorfor producerer min hjerne ikke de her signalstoffer, som jeg skal bruge tydeligvis? Og jeg kan også huske, at jeg tænkte den der tanke med, skal man tage medicin for at have det godt? Altså er der mennesker, der skal tage medicin i 50-80 år for at have det godt? Kan det virkelig være rigtigt? Fordi egentlig så skruer medicinen jo bare, den skruer op for signalstofferne i 24 timer, men den efterlader sig ikke bedre bagefter. Så jeg synes stadig, det er godt. Altså igen, jeg har ikke modstand på medicin. Jeg synes ikke, det er en dårlig ting. Fordi hvis det virker, så er det fantastisk. Og jeg synes bestemt hellere, man skal tage medicin, end ikke at tage medicin. Fordi det virkelig for nogen kan give en rigtig, rigtig god effekt. Jeg siger bare, at der er også andre muligheder, hvor man ligesom efterlader kroppen bedre, ligesom efter man har taget det. Så er der andre måder? Ja, vi ved fra videnskaben, at det er bevist, at kosttilskud kan øge signalstofferne i kroppen. Så da jeg fandt ud af det, tænkte jeg, jamen altså, hvorfor ikke gøre det på den naturlige måde? Det er det også, jeg er opdraget til faktisk. Men for mig var det faktisk heller ikke noget valg til sidst. Jeg fandt jo ud af, at medicin ikke virkede for mig mere. Men der er også rigtig mange, som gerne vil undgå medicin. Der er rigtig mange, som har de her forskellige bivirkninger med medicinen, som simpelthen bare ikke har muligheden. Og det er jo især dem, jeg gerne vil ud og hjælpe. Fordi man kan sige, jeg kan sagtens hjælpe mennesker, der tager medicin. Der er meget, der stadig kan gøres med at reparere den der hjerne og reparere kroppen. Så man kan egentlig både tage kosttilskud med og uden medicin. Det behøves overhovedet ikke at være enten eller. Men der er altså bare, læg mærke til i hvert fald om de her ting, om det er noget, du oplever. Fordi nogen lægger ikke lige mærke til. Altså jeg kan huske med nedsat appetit første gang, jeg gik på medicinen, og virkelig havde problemer med madlede, og jeg indtil min veninde siger, tror du ikke, det er din ADHD-medicin? Og så skiftede jeg så mærke, ikke? Så det er ikke altid, at folk ligesom lægger mærke til, at det faktisk er det der er problemet. Så hvad er funktionel medicin, og hvad er så min tilgang til det? Det er det her med, at vi ved, at der er noget, der kan ødelægge kroppen og skrue ned for signalstoffer. Og så ved vi altså, at der er nogle næringsstoffer, at når kroppen mangler dem, jamen så kan den har simpelthen nok evne til at producere signalstoffer. Det er jo 2 ting, jeg synes er mega spændende. Så det her med at reparere kroppen og at reparere hjernen med kost og kosttilskud, så de kan producere de rigtige signalstoffer i det korrekte mængde, det er simpelthen det eneste, jeg arbejder med, kan man sige. Og mange ved faktisk ikke, at det er simpelthen videnskabeligt bevist, at ubalancer som stress, tungmetaller, svamp, infektioner og alle mulige andre ting, at det faktisk ødelægger hjernekemien. Så det er der, når vi tager medicinen, det virker selvfølgelig, men det fjerner bare ikke. Det går bare ikke ind og kigger på, hvad søren er der galt. Så 3 områder, man simpelthen skal have styr på med ADHD. I hvert fald, hvis man gerne vil minimere sine udfordringer. Det er jo det, der er målet med det her, i hvert fald for mig. Det er det her med, at vi har hjernekemien, vi har energiniveauet, og så har vi tarmsystemet. Så hjernekemien, det er jo det, jeg har snakket en masse om indtil videre. Og det, der er interessant at se på, det er jo så, hvad for nogle andre ting spiller ind på, at vi kan få nogle værre ADHD-symptomer.
For eksempel sad jeg for nyligt, nej det er et par måneder siden tror jeg, men jeg testede en pige på 14, og hun havde allerede prædiabetes. Rigtig meget på grund af hendes kost indeholdt rigtig meget sukker og rigtig meget kulhydrat. Så hun fik et stabilt insulinniveau, og det havde medført, at hun altså var godt på vej til, jeg sagde, ja, det er ikke til at sige, hvornår at man ender i diabetes, men når en test allerede, man tester kroppen og kan se, at der er prædiabetes som 14-årig, så skal man virkelig passe på. Men hvorfor man skal passe på? Selvfølgelig fordi det er usundt, det er den ene ting af det, men det er jo her, at ens ADHD-symptomer med et ustabilt blodsukker virkelig kan fucke op, altså gøre det meget værre end der i forvejen. Så et ustabilt blodsukker gør jo, at man har, du ved ja, at det kører sådan her, ens energiniveau, og især er det jo, når vi crasher med blodsukker-crashes, at alt, hvad der er i forvejen, bare ja, bliver værre, kan man sige. Så det gør en stor forskel, hvordan resten af kroppen har det, ud fra hvor store eller hvor små er de her ting, vi kæmper med ADHD. Og en anden ting er energiniveauet. Og med energiniveauet, igen, går vi lige skridtet dybere ned og siger, hvad betyder energiniveau? Det er lidt mere nørdet end som så. Det vil sige, når jeg siger energiniveau, mener jeg, hvor meget energi producerer dine celler på celleplan. Den har en evne, kan man sige. Det er noget, der hedder mitokondrier. Mitokondrierne er en celles batteri. Og hvor meget de her mitokondrier producerer energi, jamen det er jo op til, hvordan din krop har det. Det er op til, hvor igen, næringsstoffer, om din krop er belastet af en masse ting. Men det, der er rigtig interessant, igen kigger jeg jo på min test og ser bare nogle ting, og det er symptomerne på dårlig hjernekemi og symptomerne på lav energiproduktion. Det er rigtig meget de samme. Så når jeg sidder og læser en journal på en kunde, og ser på deres symptomer, ja, de har diagnosen ADHD, og ja, det hele tæller ADHD, så er det altså interessant at se, at der stort set altid ligger rigtig store problemer med energiproduktion i cellerne. Og det er jo lidt interessant, for igen, der er vi jo så ude i, det er jo så noget, der forværrer ens ADHD-symptomer, fordi hvis vi kun havde problemer med signalstofferne herovre til venstre, men ikke havde problemer med energiproduktion i cellerne, jamen så ville det ikke være lige så slemt. Så ville problemerne ikke være lige så store. Og det jeg faktisk også ser, det er, skal jeg lige huske tilbage på alle mine test her, men omkring 10-15% af dem, der enten er diagnostiseret, eller ikke er, eller tænker de har ADHD. Men når jeg tager de her test, så er det nogle gange, jeg finder ud af, at deres hjerne ser helt fin ud. Der er masser af signalstoffer, masser af alle signalstofferne. Men de har stadig ADHD-symptomer. Og det er jo derfor, de kommer til mig. Så det er jo der, at vi kigger på, jamen, hvor kunne det så ligge i kroppen? Hvor kunne de her problemer så stamme fra? Fordi der er mange ubalancer i kroppen. Blandt andet selvfølgelig, som det jeg kigger på allerførst, lav energiproduktion giver de samme symptomer. Ergo, så kan det faktisk godt være, at det ikke er signalstofferne, der er problemet. Igen, 80-90%, så er det signalstofferne, men der er bare andre ting, som spiller ind her. Og nogle gange er det slet ikke signalstofferne. Så man kan sige, har du prøvet at tage medicin, og det slet ikke har hjulpet, så kan det godt være, det er jo igen det, jeg bare oplever på mine kunder, alle mine kunder, der har sagt, medicin hjalp ikke på mig, så er det fordi, at de ikke havde lavet signalstoffer. For medicin skruer signalstofferne op, men hvis man har fine niveauer, jamen så vil man ikke opleve en forskel. Og så har vi tarmsystemet, der lige skal nævnes til sidst. Kan desværre ikke gå i dybden om det, det er jo det, jeg gør i min forløb. Men tarmsystemet er simpelthen så spændende i forhold til, at det har simpelthen så stor en aktie i vores ADHD, vores signalstoffer. Så når vi ved, at 50% af dopamin bliver produceret i tarmsystemet, og 90% af serotonin, så vigtige spillere for, hvordan vi har det, og hvor store symptomer vi har, jamen, så er det jo klart, at miljøet i tarmsystemet gør ret meget spiller ret meget ind på, hvor meget af det her, der bliver produceret. Hvis vi har inflammation i tarmsystemet, bakterier, skimmelsvamp, candida, bakterieovervækst, parasitter, utæt tarm, jamen så har vi et problem, så har vi altså ikke et miljø, der overhovedet kan finde ud af at producere de her signalstoffer. Jeg tror ikke, jeg har testet en person med ADHD med et godt tarmsystem endnu.
Og spørgsmålet er også, om jeg kommer til det. Og det er jo der, at man så kan sige, jamen, ved man overhovedet, at man har et dårligt tarmsystem? Jeg sad og snakkede med en her den anden dag, som netop spurgte ind til det der med, "Men jeg har ikke diarré, jeg har ikke forstoppelse, jeg er ikke oppustet, du ved, kan jeg stadig have ubalancer i tarmsystemet?" Og det kan man. Det er ikke altid, man kan sige, jo større ubalancer, så kan det jo, altså kan man nogle gange sige, jo større problemer, men der kan være masser af ting galt med tarmsystemet, blandt andet det her med optagelsen af mad. Der kan stadig være masser af ting galt, som påvirker ens signalstofproduktion. Så igen, kosttilskud og kosten kan gøre rigtig meget for tarmsystemet, både med at fjerne de her belastninger, der ødelægger, og så igen med næringsstoffer at fylde på med at skabe et godt miljø i tarmen. En lille sjov historie, jeg lige vil slutte af med her, det er, at jeg har en 19-årig kvinde i forløb, og hun kom til mig, hun har ADHD, de ville gerne prøve noget andet end medicin, hende og hendes mor, og de kom egentlig både på grund af ADHD'en og hendes energiniveau, men også fordi hun kunne ikke spise et måltid mad, uden hun havde ondt i maven. Jeg kan huske det, hun skrev i journalen, mål nummer 1 er, at jeg har lyst til at kunne spise uden at have smerter. Så jeg foreslog hende selvfølgelig både at tage ADHD-test, men også at tage en tarmtest. Og det der var med det var, at den her kvinde havde haft så store tarmproblemer. Hun havde været hos lægen med alle test muligt overhovedet, og lægen havde virkelig prøvet at finde ud af, hvad det var, der var galt. Men de kunne intet finde overhovedet. Så jeg var da, ja, jeg ved jo godt, hvor gode de her tests er. Det er de bedste for USA, kan man sige. Så jeg var da spændt på at se, du ved, om det ville vise noget. Og bare lige for sjov, fordi hun er så godt et eksempel på det her med, at lægerne ikke har adgang til de samme tests. Det er bare alt det her, der står her. Det var det, der var galt med hendes tarmsystem. Så det er lidt svært at finde ud af, hvordan er det, vi får vores krop i balance, hvis man ikke ved, der er galt. Og det var ikke mere end, jeg tror, det var en 4-5 uger behandling til mange af de her ting, at jeg fik en mail fra hende og hendes mor, at nu gik det meget bedre, energien var højere, ingen minimale smerter, og så gik smerterne væk lidt efter. Så det gør enormt meget, at man kan gå ind og behandle de her ting. Og selvfølgelig igen, når vi kigger på ADHD, jamen så vil det selvfølgelig også gavne ADHD, at vi får styr på et tarmsystem. Så når vores krop bliver ved med at have problemer, så er det fordi, vi ikke har fikset årsagen. Det må være et af de sluttende ord her, fordi det er, ja, jeg elsker årsagsbehandling. Jeg elsker, ja, som I nok har kunne finde ud af her, jeg elsker, at man kigger dybere ned, og at man stiller spørgsmålstegn. Jeg bliver altid kaldt for spørgehjørne. Det har været godt for mig i mit liv, at jeg bare ikke, hvad kan man sige, stiller mig tilfreds med alting, at jeg ligesom blev ved med at spørge, hvad er der galt, hvad er det handler om det her? Og min mission ligger jo i min gamle smerte, som jeg selv havde. Det var, at jeg var sindssygt begrænset i mit eget liv med alle de her udfordringer, jeg havde. Jeg synes, det var svært at drive forretning med lav energi og en hjerne, der aldrig kunne koncentrere sig. Jeg synes, det var hårdt aldrig at kunne sove. Jeg synes, det var hårdt med et nervesystem, der altid var uroligt og kunne ikke klare så meget social aktivitet. Og jeg synes, det var hårdt at brænde sammen og ikke kunne hverken humørregulere eller styre sin energi. Så jeg synes, jeg synes, det var svært i hvert fald at være så begrænset. Det vil jeg rigtig gerne hjælpe flere mennesker med, at det ikke skal tage så mange år, at struktur og alle de her praktiske ting ikke skal være så svært, som det er. Og så har jeg også en sådan lidt længere ude i fremtiden, og i øjeblikket, altså i Danmark er vi jo ikke så mange, der laver det, jeg laver. Jeg er uddannet i USA, så man kan sige, at jeg, ja, jeg kigger jo derover efter, hvad det er, de gør derovre. Og der er mange flere, der gør det i USA, arbejder med funktionel medicin og arbejder med test og sundhed på den her måde. Men jeg håber jo ligesom, at vi er flere, der begynder at arbejde med det her. Simpelthen så, at vi kan hjælpe samfundet. Altså simpelthen så, der er ikke, altså at 3 års ventetid, det hører jeg fra nogen, der er 3 års ventetid på diagnostisering. Det er jo fordi, der er sådan mange, der skal diagnostiseres, kan man sige, ikke? Altså, der er ikke andet hjælp. Jeg vil ønske, at jeg også vidste, der var anden hjælp, da jeg stod som 35 år og valgte medicin. Det vidste jeg ikke, der var. Der gik nogle år, før jeg vidste det.
Og så er der også en anden ting, som jeg også har som vision, og det er det her med, at man ved altså, at dem, der sidder i fængsel, jeg kan ikke huske, om det er 80% eller hvor mange, det er i hvert fald mange af dem, der har ADHD, ikke? Og man ved, folk, der har en ustabil økonomi, hvordan er det? Igen, jeg er ikke meget til de der tal og grafer, det bliver en præsentation som tung af, men jeg kunne huske på det her med, at mennesker med ADHD har en eller anden procent større tendens til at have pengeproblemer, fordi sjovt nok, de kan ikke styre det, eller deres impulskontrol. Så der er nogle ting i samfundet, som, altså også mennesker, der bliver ramt af stress, depression og sådan noget, der er noget, vi kan forebygge her. Der er noget, vi kan forebygge ved at kigge på hjernen, finde ud af, hvordan er det, vi reparerer vores hjerne, hvordan vi reparerer vores krop, øhm, før at det går galt, kan man sige. Før at mennesker har kørt sig selv ned igennem 5, 10 og 20 år. Det behøver ikke at gå så galt, fordi der er virkelig meget, man kan gøre. Og der er meget i forskellige skridt. Jeg har også forskellige skridt i min forretning. Jeg har den fulde løsning med test. Den kan jeg altid gå ind og læse om på min hjemmeside, fordi det er ikke mit fokus i dag. Jeg har lavet en mindre pakke nemlig til jer, som jeg lige vil dele med jer om et øjeblik her. Men ja, det gik stærkt. Og det var det. Jeg vil gerne uddybe alle de her forskellige emner. Jeg har jo meget på hjerte, som I måske kan høre. Men det er det, jeg gør i mit online-kursus. Det er både, jeg uddyber med meget teori, men også det her, jeg kommer med alle de praktiske løsninger og alle de her tips og tricks. Så tak for i dag. Og det, der sker nu, er jo så, at dem, der har lyst til at høre, kan høre mit online-kursus. En ny måde, jeg ligesom har sat en løsning, jeg har sat sammen på at hjælpe med nogle af de her forskellige ting, som ikke indeholder test. Fordi jeg kan sige med det samme, test og forløb ligger fra 10.000 opad, så jeg har ligesom længe tænkt på, at hvordan kan jeg lave en løsning, som kan hjælpe med nogle af de her ting omkring ADHD, som ikke ligger i den ende, som ikke er med testen, men at man sætter ind på alle de her ting, som jeg har talt om i dag. Til dem, der gerne vil have hjælp til nogle af de her forskellige ting, som jeg har talt om i dag, så har jeg lavet et vanvittigt fedt online-forløb. Online, fordi det er nemt at gå til, fordi man kan tage det i eget tempo, man kan tage det, når man har tid. Jeg kommer selvfølgelig med nogle Q&A, så det gør jeg sådan set for at presse folk lidt til at få set det hurtigt, fordi så har de jo mig også bagefter, at de kan spørge spørgsmål. Hvis de først tager det om et halvt år, så er der ikke nogen Q&A's med. Ikke andet end selvfølgelig de er optaget, så der prøver jeg lige at give lidt hjælp her med i starten til nogle af de spørgsmål, der dukker op, når man dykker ned i de her ting. Men ADHD-forløbet har fokus på 3 ting, og det er at få styr på hjernekemien. Det har jeg fortalt om, hvorfor det er så vigtigt, men at få styr på hjernekemien, så flere mennesker kan opnå de her ting med indre ro, roligt nervesystem, mentalt overskud, regulering af energi, motivation, koncentration, fokus, godt humør, stabilt humør, struktur, håndtering af stress og alle de andre ting, jeg har talt om. Og nummer 2 step er at få styr på energien. Ja, altså igen, det er jo et online-kursus, så og igen, jeg ved godt, folk har ADHD, så det er faktisk lavet til, at man bare hopper ind og tager det, man har brug for. Det er ikke sådan et online-kursus med første modul, anden modul, tredje modul. Det er lidt mere, man hopper ind, og så hvis det er energi, du ved, man lige føler for, så går man ind og tager den. Men energiniveauet, tænker jeg godt lige fortalt, hvorfor det var så vigtigt. Og det er simpelthen det her med, jo større en mængde energi der er. Altså, fordi der er nogen, der igen der siger, at jeg har da ikke så stort problem med energiniveauet. Men alligevel, hvis din krop producerer mere energi, jamen, så brænder du ikke lige så hurtigt ud. Altså, så er der mange steder, hvor man lige, jamen, hvad med om eftermiddagen, du ved, er du også frisk der? Eller hvad med, når du har været på ekstra arbejde, er du så, du ved, frisk til din familie? Så for nogle er det klart her, at der kan give en kæmpe nyt liv og få mere energi. Og for nogle vil det simpelthen være, at de kritiske punkter bliver nemmere. Så igen, det her er et online-kursus, hvor jeg har fokus på den fysiske krop.
Fordi det er det, jeg arbejder med. Det er ikke alt det psykiske, det er ikke traumer og sådan noget. Det er det her, jeg er ekspert i. Det er det, jeg brænder for. Det er, at vi kigger på den fysiske krop og finder ud af, hvordan kan vi fjerne nogle af de ting, der blokerer for et lavt energiniveau, og hvordan kan vi skrue op for energiniveauet med kost og kosttilskud. Og til sidst har vi selvfølgelig tarmsystemet, som jeg også har nævnt. Vi bliver nødt til, hvis vi vil minimere vores ADHD-udfordringer, at kigge på tarmsystemet. Der vil være nogen her, der har et større fokus end andre selvfølgelig. Hvis der er noget med tarmsystemet, så er det især vigtigt og gavnligt at få kigget på det her. Men igen er der også nogle basis ting, som er virkelig vigtige at få gjort. Og jeg arbejder jo med de bedste kosttilskud fra en dansk hjemmeside, men kun kosttilskud fra USA og England, fordi de er bare bedre. Det er meget bedre optagelighed. Jeg er næsten stoppet med at købe kosttilskud i danske butikker og nede i helsekosten, fordi man kan i USA få noget mange mere komplekse produkter til at behandle komplekse tilstande. Altså hvis jeg går ind og spørger efter et mitokondrietilskud i helsekosten, er jeg ikke engang sikker på, at de ved, hvad det er. Og det der også er med kosttilskud, som jeg elsker, det er også det her nørdet med, jamen tror du, at energiniveauet, eller tarmsystemet, eller signalstofferne, tror du, det har størst effekt af at få et kosttilskud med én ingrediens i, eller en med 10 ingredienser i? Eller det, jeg bruger til energi, hvad er det oppe på? Jeg tror, der er 15-17 ingredienser i. Det er selvfølgelig klart, at jo bedre sammensat et kosttilskud er, jo større effekt har det. Så bare lige så man ikke tror, at mine kosttilskudsanbefalinger er, når så går du ned og køber en probiotika nede i helsekosten. Jeg tror, jeg havde taget probiotika i 5 år, og jeg stillede det spørgsmål, hvorfor bilen fungerer mit tarmsystem stadig ikke. Det var fordi, det ikke var min bakterieflora, der var noget galt med, der var andre ting galt. Og når vi lige taler tarmsystem, for lige at afrunde den, så er det jo faktisk også sindssygt vigtigt i forhold til din helt generelle helbred, kan man sige. Ikke? Det belaster virkelig kroppen. Det belaster kroppen, kan man sige, at have et dårligt tarmsystem. Det belaster kroppen ikke at optage sin mad godt nok. Så får man selvfølgelig også færre næringsstoffer. Det er virkelig noget højt. De to ting hænger sammen, lave næringsstoffer og optagelse af mad. Og så også det med bare udskillelse af affaldsstoffer. Noget vi ikke tænker om vi overhovedet gør, eller om det fungerer i kroppen. Men går du rundt med en masse affaldsstoffer i kroppen, måske din nyere lever heller ikke renser dem ud, jamen så vil du være tung, og din hjerne vil være tung. Så der er rigtig meget, man kan gøre med generelle bare krop, hvad kan man sige, udfordringer ved at få styr på de her 3 emner. Så ADHD-forløbet er ikke timelange videoer, for jeg ved godt, I har ADHD, og jeg ved godt, det vil jeg sige, der er mange mennesker, der ikke gider at se en timelang video. Bare gå i gang med den, orker man ikke. Så det er ikke timelange videoer. I skal ikke se timevis af noget, før I kan tage handling. Jeg er en handlingsperson, det ved I dem, der kender mig. Og det er, hvis vi kan ikke bruge viden til noget, hvis vi ikke kan handle på det. Så jeg har meget stor fokus på, at ting, der kan implementeres, og kosttilskud, der er meget nemmere at forstå. I kan se en video på 10 minutter, så er I i gang med nogle kosttilskud til et bestemt område. Så nemt skal det være. Så, og så er det selvfølgelig heller ikke, der er også nogen, der nogle gange spørger mig og siger, nå, men så skal man bare spise flere blåbær og ingefær, så har jeg det meget bedre. Ja, så simpelt er det ikke. Så simpelt er det ikke at få styr på sin kost og få styr på sin krop. Men ADHD-forløbet er til gengæld korte og spændende videoer, selvfølgelig. I skal nemt kunne se det. Jeg vil så gerne have jer i gang, for hvis jeg ikke får jer i gang, så får I ikke nogen resultater. Og så er det også en værktøjskasse. Det er en værktøjskasse, hvor der er nogle forskellige værktøjer. Der er nogle til voksne, der er nogle til børn. Fordi det er et kursus for alle med ADHD. Man kan sige, det er også næsten et kursus for alle, der bare gerne vil have det bedre, men nu er det jo ADHD, jeg arbejder med. Men det er en værktøjskasse, hvor det ikke er meningen, at de skal tage alt fra den ene ende til den anden ende. Det er meningen, at man går ind og siger, nej, noget med nervesystemet der til mit barn, det er spændende. Eller man kan sige, nej, det der detox med de der
blodsukkerinfusioner der, det er spændende. Eller nej, nyreopslag, det er da vildt godt for energiniveauet, det vil jeg gerne. Så jeg har ligesom gjort det, ligesom jeg selv kan lide det. Og det er nemlig ikke at se ting fra ende til anden. Det er at bryde ind og sige, det her, det føler jeg for i dag. Det er jo det her med os med ADHD, vi er så lyststyret, at jeg synes, der skal være plads til at sige haps, haps, haps. Og så har jeg også skrevet hurtige resultater, og det giver det jo, fordi jeg er uddannet af de bedste i USA. Vi er ikke særlig mange i Danmark heller egentlig, der gør det her, så jeg vil også sige, at jeg vil våge at sige, at jeg er lidt på forkant. Men også hurtige resultater, fordi min lærer i USA, han har 20 millioner følgere på sin podcast, han er mega, mega dygtig. Koster også 3-4 gange så meget, du vil få samme protokol, for det er jo ham, jeg er udlært af. Men han har jo testet produkter af på folk. Masser af tusindvis af hans kunder har han testet produkter af. Jeg har testet produkter af på mine kunder, og mig selv og min familie. Så der er nogle steder, hvor man behøver bare ikke at gætte sig til det. Man behøver ikke ud og jo, selvfølgelig, hvis man har lyst, kan man da bruge super meget ekstra tid på at google sig ting og spørge ChatGPT, hvad man kan gøre til dopamin. Men at bruge de rigtige produkter i den rigtige dosis, i den rigtige sammensætning med andre produkter, det er der magien sker. Det er der, at folk også i mine forløb oplever de hurtige resultater. Og så giver mit forløb ligesom også nogle holdbare løsninger. Og det er jo fordi, at hvis vi har nogle ubalancer i kroppen, jamen så er der nogle årsager. Så man går ligesom ind og kigger på, jamen hvis mitokondrierne ikke producerer nok energi, jamen så har det nogle konsekvenser, fordi alt i kroppen skal bruge energi. At regenerere muskler, at få organer til at fungere, lave hjernekemi, fordøje mad og omdanne det til energi. Bare det, vi bevæger os. Altså, der er mange med lavt energiniveau, de overgår det ikke engang at træne, fordi der er ikke energi til det. Der er ikke engang energi til basistingene. Så det er en holdbar løsning at fikse nogle meget grundlæggende ting i kroppen, som igen hjernekemi, energi og tarmsystem er nogle meget grundlæggende ting i kroppen. Ja, og præcis hvad det indeholder, er videoer med dybdegående viden, igen om de her 3 vigtige temaer. Og så er der links til hvilke kosttilskud, som jeg anbefaler. Selvfølgelig også dosisoversigter. Så er der 5 ekspertinterviews. Og det er jo simpelthen fordi, at jeg har jo den fysiske sundhedsnørd, og da jeg lavede kurset, så ville jeg jo ligesom gerne have jeg vil gerne også give lidt til det psykiske. Så jeg fik nogle eksperter ind. Der er en, der taler om traumer. Det er min egen terapeut, hun er fantastisk. Så jeg vil gerne ligesom have den vinkel med, jamen, hvordan hænger det sammen? Der er en, der taler om mindset, der er en, der taler om følelser, der er en, der taler om strategier, hverdagsstrategier. Så jeg vil bare gerne give det ekstra til dem, der har brug for det. Fordi igen, det er værktøjskassen, hvor at det ikke er alle, der har brug for alt, men nu giver jeg nogle muligheder, og så kan I pikke det, I har brug for. Og så er der selvfølgelig nemme guides til at optimere kosten i forhold til især hjernen og ADHD. Det er det, fokus er på. Så er der andre små ting, hvor jeg har fået det af min gode samarbejdspartner. Jeg ikke selv har lavet det, men jeg har fået en søvnguide af søde Ea. Hun arbejder også med børn og hjælper forældre med at få en nemmere hverdag, få mere overskud. Og hun har lavet en rigtig fin søvnguide til mig, til at få dit barn til at sove roligere eller hurtigere. Det var noget med nervesystemet, kan jeg huske, hun sagde. Og så har Ea også det her fede rutineskema til at få en nemmere morgen og en hverdag uden konflikter. Det er simpelthen en rutineskema til at printe ud. Det er mega blæret. Og så en sjov lille ting, jeg også har lagt med, det er faktisk et kursus i legatsøgning. Du ved, popcornhjernen, ikke? Der fik lige en god idé. Og det er faktisk en lille sjov ekstra bonus, og det er fordi mange mennesker, der er faktisk rigtig mange af mine kunder med ADHD, som er på førtidspension eller ledighedsydelser. Og det man kan nemlig, når man er det er, at man kan søge legater. Og det er noget med, at man må højst have en vis indtjening, men man kan simpelthen søge hjælp til ting. Hjælp for eksempel til forløb hos mig, men man kan også søge hjælp til detox retreat i udlandet. Det har min mor fået, blandt andet. Det kan jeg huske, hun fik et ret dyrt detox retreat i Tyrkiet. Men man kan også søge til andre ting, hvis man ligesom er
økonomisk ja, hårdt stillet. Så der kan man jo for eksempel også søge til ja, forskellige behandlinger. Nu går jeg selv i noget også, der hedder Skalarcenter. Sådan skalarfeltterapi, det findes i blandt andet København, men også i Gilleleje og Viborg, Aarhus og Vordingborg. Og det er også noget, altså, som kan gå ind og hjælpe hjernen og afbalancere kroppen. Men det koster også nogle penge, og der kan man så gå ind og søge nogle penge og forklare, hvad man ligesom skal bruge dem til. Så også bare lige en lille sjov ting her fra mig af. Og de helt praktiske info, det er, du får adgang den 7. oktober. Alt kan downloades og beholdes selvfølgelig. Og så indeholder den så 2 Q&A's med mig. Og det er både til voksne og børn. Det koster 2.000 i dag. Og at det koster egentlig 2.000 de næste 2 uger, hvor jeg sælger det. Det gør det. Der vil jeg være rimelig nok at sige, der er også folk på Replay skal også have lov til at have et godt liv og have mere livskvalitet med sin ADHD. Men det er kun i dag, I får den her bonus med den skræddersyede plan. Fin QR-kode, som I lige kan scanne og komme ind til betaling. Og så kan man faktisk betale af 3 rater også. Så man kan betale i 1 rate, eller man kan betale i 3 rater. Man skal simpelthen bare inde på betalingssiden vælge Klarna. Så deler Klarna raten op i 3 rater med en måned imellem. Jeg håber, at jeg skal hjælpe nogle mennesker, nogle af jer, med at få et nemmere liv, og også, altså, ja, det er faktisk til alle dem, der bare vil forbedre deres krop, men især kan man sige, det med signalstofferne, er der nogen, det er ikke alle, der har behov for lige at arbejde med den del. Det er meget med ADHD, men igen, oplever du nogle af de her symptomer, som jeg har beskrevet i dag, jamen, så kan det også sagtens være, at det kunne give dig noget, og lige opjustere noget GABA, eller opjustere noget dopamin, eller serotonin, eller adrenalin, eller noget af det andet. Det kan sagtens gøre en ret stor forskel, selvom at man ikke har en diagnose, fordi signalstoffer er jo en del af, at kroppen fungerer optimalt, kan man sige. Så jeg glæder mig super meget til at hjælpe jer, der har brug for det. Jeg kan mærke, at det er mig, I har lyst til at hjælpe jer og på den her måde også. Så jeg vil sige tak for i dag. Tak fordi I var med her til enden. Jeg håber, det gav jer noget at være med i aften, og have det godt. Pas på jeres hjerner derude, ikke?